SF's valgprogram kritik. Det kan nemlig blive svært at finansiere valgløfterne, lyder det i dag fra en økonomiprofessor. Og lad os lige kigge på, hvordan den røde plan egentlig er udformet. For hvert valgløfte afhænger nemlig af en helt specifik indtægtskilde. For eksempel skal en ny afgift til bankerne betale for bedre skoler. Der skal en afgift på lastbiler betale for billigere og miljøvenlige biler. Og så skal prisen op på tobak for at give danskerne en bedre kræftbehandling. Det her gør Michael Tollund 30 gange hver eneste dag. Han kan godt lide følelsen. Afslappende. Stille og roligt. Men hvis Rød Blok vinder valget, så skal en almindelig pakke cigaretter gøres 10 kroner dyrere. Den ekstra afgift skal bruges på at gøre sygehusene bedre. I dag kom så endnu et valgløfte, som skal finansieres af rygerne. Ventetiden på skadestuerne må maksimalt være 30 minutter. Så har vi fuldt finansieret vores sundhedsudspil, blandt andet ved at gøre det dyrere at ryge i Danmark. Men ifølge en professor i økonomi, så er det usikkert, om afgiften virkelig vil give så mange flere penge til staten. Hvis man ændrer en skat, så påvirker det også folks adfærd. Så det vil sige, at hvis folk skifter vaner eller forbrugsmønstre, så kan det også betyde noget for den indtægt, man får. Så man kan slet ikke regne med det? Man kan i hvert fald regne med, at det er usikkert, hvad gevinsten er. Michael Tollunds tobaksafgifter vil for eksempel forsvinde helt. Han er en af dem, som vil stoppe med at ryge, hvis prisen bliver sat op. Og det er jo sådan nogen som mig, som godt kan se til, så bliver det sgu for dyrt. Men hvad sker der så med S og SF's valgløfte om bedre hospitaler, hvis der ikke kommer lige så mange penge ind, som de regner med? Hvis pengene ikke kommer ind, så er det fordi folk opfører sig mere sundt, og det er jo i virkeligheden endnu bedre. Og hvad med valgløftet om billigere miljøvenlige biler, hvis afgifterne på lastbilerne svigter? Men så er der ikke penge til at gøre de miljøvenlige biler billigere. Til gengæld så slipper vi jo så for forureningen, fordi der ikke bliver kørt så meget med lastbiler, og det betyder, så får vi alt i alt et renere samfund, hvilket jo er målet med de her afgifter. Men så kommer der ikke billigere miljøvenlige biler? Jamen, vi slipper for den forurening, som der ellers ville være. Økonomiprofessorens konklusion er klar. Hvis pengene ikke kommer ind, så kan man heller ikke bruge penge der, så er valgløftet ikke særlig sikkert. Og lad os så kigge på den seneste megafonmåling.